Ja, så må jeg indrømme. Så er den gal igen. Jeg har kørt en tur til store år næste arbejde. Der er hot. Det vidste jeg godt. Ikke noget nyt i det. Der er lavt. Det vidste jeg også godt. Men jeg kan ikke komme ud de næste 5, 6, 7 dage. Så det var nu eller aldrig. Fordi jeg tror, når der går 7 dage, så er den her å varme lukket. Så jeg tager lige et skud her i 4-5 timer. Jamen, med lav åen, mand. Det ser rimelig spændende ud derhen af, men det er, der er ikke nogen standpladser trådt ned, eller også det er set med sådan en klatterbane. Man skal hele tiden passe på, at man ikke træder ud i noget bundløst, der ryger i åen. Så stille og roligt ud af. Vildt sted her. En wellness. Ikke wellness, men wellness. Det er ikke helt det samme. Kom så med den laks. Hvordan? Kom så. Ej, jeg tror det ikke. Færdig til os. Tror lige. F. Der var det. Hvor satan der. Der var et af de der berygte huller. Øv, så er han bare meget beskidt. Nå. Hold kæft, det var det, der skulle til. Jeg skulle bare falde i et hul. Jeg skulle ellers falde i et hul mange gange. Det har aldrig sådan været helt positivt. Ja, jeg så den sgu godt. Der var den. Svøm, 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 svøm. Svøm dog. Sådan. Fedt. Jeg så, den kom og tog den, mand. Sådan. Endelig blev det belønnet, mand. Jeg havde godt tænkt på, om jeg kunne se, om jeg kunne se den tage den i dag, når den nåede sådan solen skinner. Der holder motoren kæft lige pludselig. Oh. Hold, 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 mand. Jeg skal efter. Åh, oh, satan da. Jeg kan styre den. Er du færdig, mand? Den... Det... Kan vi, om jeg har fanget den i halen? Det virker kraftigt med sådan næsten. Jeg kan slet ikke stoppe den. Hold kæft, mand. Den tog lige 100 meter, mand. Hold nu op. Et udløb. Og til lige se, om jeg kan se, hvor krogen sidder. Hold kæft, et udløb. Ja, den ser sgu godt nok. Lige i saksen, dog. Hvor fanden skal jeg lande den hen? Nu heroppe af. Her kunne jeg godt lande. Her kunne jeg godt. Ah, det var sindssygt udløb, mand. Ja. Jeg skulle gå ind og snakke samme sprog, dog. Hold kæft, et udløb den havde, mand. Det var helt ekstremt.
sted. Bare sådan lidt. Så skal vi lige have den herop og så ind. Kæft, en masse. Jeg skal kigge der. Fanden er der noget her. Det er bedre. Jeg ser det her. Kæft, min arm, men. Det er fint, det er kraft, det er så dybt her nede foran. Det er herop. Ja. Så. Kom du herop, da. Ja. Hold nu op et udløb, mand. Så. F, den er flot. Det er helt vildt, mand. Nu så her. Det kan jeg kraftigt. Nu så. Det er hver gang, den ser mig. Her går den ned her igen. Hold kæft, min arm, mand. Så kommer den. Så skal den sætte den i posen. Men nu er det ikke bare lige så. Hæft, den er stærk, mand. Kom så her. Så. Så var der nok en latterlig landing. Jeg kunne ikke presse den. Du er sat mig. Hold da. Hæft en herre for jer. Prøv lige at se den, mand. Hvor er den flot, mand. Der går den afsted. Sådan. Sådan. Hold nu kæft en herre fight. Det skal jeg da godt nok lige love for. Det fik jeg godt nok lige testet grejet der. For satan, hvor den går hissig. Den gik bare opstrøms. Jeg er spændt på at se den video, når jeg kommer hjem. Jeg synes også, jeg så den dengang, den huggede. Jeg ser lige, den kommer blæse, og tænker jeg, så, og så hugger den. Men det bliver spændende at se. Det er jo ikke altid, det er så på video, som man selv husker det. Men 85 cm lynende blank. Haft en herre fight. Men det er altså nogle gange, der er det godt nok svært, fordi der er faktisk en del fart på den lige her, fordi jeg står lige som sådan en sving. Så tænker jeg, at jeg kan sagtens lige tage den ind her. Der var sgu lige strøm nok til, at jeg kunne få den all ind, så fandme til sidst, jeg kunne næsten ikke styre det. Hold kæft, Carl K. den svigter sgu aldrig. Jeg er ved at få en del laks på den der sort-gul. Missing. Men igen, jeg går heller ikke med andre farver. Kæft. Så er det jo klart, at jeg skal fange på den. Men den kan jeg så godt lide at gå med. Jeg vil lige vise jer spinneren der. Jeg tog laksen på. Det er sådan en Carl K. sort-gul gennemløs spinner. Så har jeg sat sådan et par røde perler, sådan at den krogen kommer lidt bagud. Det er sgu så simpelt, som jeg nu kan finde ud af. Så det trækker lige krogen lige ud i enden af halen. 20 gram. Nå. Så vil jeg runde af efter sådan en dejlig eftermiddag her ved Storåen. Det er helt utroligt, som ens humør, det kan ændre sig efter sådan en laksehug. Og trætheden og ondt alle steder, det forsvinder lidt, når alt det adrenalin laksen den giver, når man fighter den. Så lige pludselig, så bliver det sgu til en god
torsdag eftermiddag. Men nu vil jeg bare sige til jer, der hænger her på videoen stadigvæk, tak fordi I så med. Det er så lækkert, at der er så mange, der følger med på min kanal. Det er hyggeligt. Prøver på at gøre det rimelig simpelt og rimelig uformelt. Og endda samtidig stumfilm. Det håber jeg så ikke, vi er ude i dag. Men knæk og bræk til jer alle sammen derude.